Den her video, den handler om, hvordan man hurtigt kan gøre et hoved rent, bare med at bruge naturkul. Sådan, så går vi i gang med vores rengøringsprojekt. Det eneste, man faktisk skal bare gøre, det er bare skrave, skrave, skrave. Så mindre end et minut, så har du fjernet alt det her brændte tobak, der sidder fast på hovedet, som nogle gange kan give en dårlig smag til vandpiben. Og så lige brug en vådserviet. Bang, værsgo, så har du et skinnende hoved igen. Nemt og enkelt. Ja, det var så en video omkring, hvordan man hurtigt kan rengøre et hoved, fjerne det fra alle mulige tobaks snavs. Men nu tilbage igen til støtvp.dk. Du har allerede stemt sikkert. Men måske sæt dit mål bare i dag. Hvis vi nu er, at der er 100, der har stemt på forvejen, så sæt et mål i dag. At få 3 mennesker til at gå ind og skrive under. For dig, der virkelig brænder for det her. Så du, dit mål i dag, det er, skaff 3 stemmer. Bare gå ind til folk, du kender. Din mor og far, din søster, din kusine, din onkel, din bedste ven. Få dem til at gå ind og stemme. Nem idé frem. Bang. Skriv under. Så sæt et mål. For dig, der allerede har stemt, der støtter den her sag. Skaff 3 stemmer. Og hvis det er bare 100, der gør det, det er 300 stemmer allerede der. Så det er dagens budskab. Tag 3 stemmer. Det var det. Og så til jer, der ser videoen her på YouTube. Like lige og subscribe lige til kanalen. Så kommer der helt, så giver det jo en mod på at lave endnu flere videoer og så videre. Så husk like og subscribe.